Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne støvle fra Billy Bee. Her har vi fat i en super flot og elegant støvlet, lavet i sort glat skind. Rigtig, rigtig fin. Hælen her ligner en træhæl, men det er jo en skinbelagt hæl. Super flot. Hvis vi ser ned på snuden her, så er den lige lille rund her. Og så er der faktisk et indvendigt plateau hernede under, som man ikke kan se. Så den er altså lige lidt tykkere sålen, end den umiddelbart ser ud til. Der er lynlås på indersiden. Kigger ind i støvlen, så er den skinnefodret hele vejen ned, så den også er dejlig her på indendørs. Støvlen her sidder flot til op omkring anklen. Har lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.